Oh, something. Hele har de små pinde. Hvis de vil have dem. Ja, det må de godt. Den gerne vil have det. Bare hold ud sådan der. Kan de godt finde ud af at spise arme? Nej, det gør de ikke. Men det kan de godt. De spiser ikke kød. Gør de ikke? Nej, de spiser kun planter. Må de også slikke på mine hænder? Det kan de godt. No. Bidder peanut, kop. Ikke med vilje. Hvorfor gør jeg sådan der? Det ved jeg ikke. Hvorfor tager du ind i videoen? Det er for sjov. Så er du, når du skal rejse, så ser du det. Ja. Yeah. Så synes du, at det er sjovt. Peanut! Ja. Yeah.
Yeah.